tak. Så skal vi høre. Spændende. Det er en øvelse, hvor der virkelig skal trykke på, hvis man skal nå det. Men vi ser, men til gengæld kan man sige, at en del af det kan jo komme ind under og fortælle noget om amerikaner. Polariteten kan man bruge øvelsen til, og også det der med substitution. Man må lige så prøve at tænke, hvor kan man rationalisere det, man siger. Men nu fortæller du bare om øvelsen. Ja, men som øvelse her, vi skal lave en substitutionsreaktion mellem brom og peptan. Det er sådan den reaktion, der er skrevet op her, hvor man kan se substitutionsreaktionen, som betyder, at man tager atomopbyttet med det atom. Det sker her i, at man tager heptan, og så kommer der brom, peptan, og hydrogenbromid. Og det er det, vi prøver at lave søge her. Så vi tager nogle reaktioner, når vi kommer i gang med forstyrrelsen. Men det vi startede med gjorde, det var to reagensglas, og så startede vi med noget bromvand ned i. Skal vi prøve egentlig ting? Hvis folk har øvelser, så kunne det godt være, at vi skulle se, hvor meget vi egentlig kan prøve at forklare, at vi bare pege her. For vi kunne spare dig lidt på noget tid måske. Yeah. Skal vi prøve det? Altså mere fordi, hvis man skal jo tænke på, at vi ser, hvor meget vi undgår det sammen. Prøv at tage det, når du kan. Eksempel med sådan der med fasen og sådan, som jeg tager. Men ellers skal vi prøve, at vi kan bruge de her. Ja, vi prøver at se. Vi starter med at hælde 10 ml bromvand op i den her, og så bagefter hælde vi 10 ml peptan op i den her. Og det vi så i starten, altså skal jeg forklare? Ja, det prøver du gerne i ord egentlig på folk. Ja, okay. Nej, det er ikke. Ja, fint. Men det vi så i starten, det var, at heptanen, eller hvad hedder det, bromvandet, det lagde sig ned, som var sådan rødligt-agtigt, og øverst lå heptanen. Og det skyldes, at det blandes ikke på grund af, at det er nukleært og upolært væske der sammen. Så bromvandet er polært, og heptanen er polært. Og hvorfor lægger heptanen på øverst? Det er på grund af det system. Ja. Hvorfor skal man så være er det vigtigt med rækkefølgen? Ja, det er så vigtigt, fordi at broen er jo egentlig, hvis vi skriver det op her, de broen, det er nemlig også upolært, så det vil hellere blive som heptan. Det er jo sådan deres hele del for sød. Så hvis jeg starter med at hælde heptan i og bromvand i bagefter, hvad så? Så vil du nok ikke, altså så vil du nok få en reaktion, der hedder, eller så vil det se ud som om, altså, så vil heptan være rødlig og bromvandet vil nok. Så vil det være sådan virkelig, om jeg har rystet fra starten. Ja. Kan I forstå det? Ja, men det vi gør, hvis vi tager noget op, så sætter vi sådan en vandsød. Nej, fuck det. Okay. Vi hældte bromvandet først, heptanen, ryster det i gang. Det der sker der, det er, at de her bromvandet, det er ligesom jeg sagde, eller de brom er upolære, så man hælder finde sig til heptanen. Så ligger det så op i heptanfasen. Så den opløses i heptan? Ja, den opløses. Den reagerer ikke endnu, den er bare blevet opløst. Det der så sker, som vi gør næste step, det var vi sat billedet af lys, det er, at de brom, det kan lige reagere i lys, og det kan nemt reagere i lys sammen med en, er det en halvgen, eller nej? Altså man kan sige, at dipbrom, hvad er der på at skrive pige, hvad der sker med dipbrom, når man lyser på det? Det kan du lave en pige. Du kan bruge det der. Det kan du bare gøre. Ja, hvad sker der nu så? Ja, det ligesom splitter sig op, sådan bliver til, hvad man kan sige, der er et bromatom, som ligesom står med en uparret elektron, som gør en rigtig reaktionsvillig. Og det er jo meget godt, når man har nogle reaktionstræge radikaler, så kan det ligesom reagere der, det gør det også. Så kan vi skrive en reaktion. Det er den første reaktion, der er ligesom flere reaktioner. Den første reaktion, vi har, det er, at heptanen går sammen med en... Det kunne være en mulighed. Vi ved godt, det er kædereaktion. Der er mange kombinationer med alle de radikaler. Det kan I godt forestille jer, ikke? To brom, der går sammen igen, og en heptanradikal, der går sammen med hydrogen igen. Men nu skriver vi nogle gode muligheder. Ja, nemlig at brom trækker. Og så er der tilbage. Ja, så der... Ja, lydradikaler. Det hedder faktisk ikke heptan, men nu bliver det til hep. Typ. Det er det til sidegruppe. Jeg nævnte ligesom med typgrupper, så bliver det faktisk til en typgruppe. Ja. Nå, det vi så har dannet nu, det er jo hydrogenbromid. Ja. Og det er også grunden til, at når vi har puttet den her væske i vores reagensglas i lyset, så bliver det jo tydeligt at mælkevigter farveløs. Det er netop fordi, at der bliver dannet en upolær, der er jo en polær, der hedder det polær væske, op i den upolære. Polær molekyle. Polær molekyle. Ja. Op i den upolære type. Eller heptan. Ja, det er nukleopeptan. Ja. Og det er ligesom det samme
Og så, ja, så det er jo sådan første step, kan man sige. Hvad kunne man forestille sig, der kunne ske med hepatitradikal? Hvad kunne det reagere? Ja, det er det. Skal vi skrive den reaktion over? Ja, nu er det det sker jo også samtidig. Ja, det ene sker jo ikke uden det andet. Så ja, det bliver så til brunmetan. Ja, perfekt. Man tager brun til sidst, man skal over C7H5B. Det har du også gjort. Men det er misvisende, når man siger navn, og siger man brun først. Ja. Og så når vi begynder at ryste igen, så vil endnu flere, bromid, dipron, vil gå op i heptanen igen, og så vil man blive ved med den proces. Og til sidst får man så 2 helt klare væsker, som man ligesom vi så testede, om der var sket en reaktion. Og testede vi begge faser, eller testede vi kun? Ja, vi testede kun vandfasen. Ja, det er kun vandfasen, vi undersøger. Jeg ved ikke, hvad man gør, hvis vi får nævnest. Man kan også gøre noget med heptanfasen, men det er simpelthen svært. Det gør man kun på benniveau. Der tester man også heptanfasen. Okay, vi gør det med vandfasen, fordi det er mindre. Fordi at lad os sige, at vi havde den her reagensgas med 2 uklare væsker, så antager vi, at i den nederste del vandfasen, der må være Gud, det vil være en god idé, så du skriver vandfasen cola, og så skriver du alt andet, det vil være fint. Ja, altså kan du godt se lidt, at du er jo så god til at forklare, altså, og de har jo ret med deres papir, men det er at få reaktionerne på tavlen, det er faktisk det vigtigste, og det er det, jeg prøver med jer nu. Okay? Fordi hvis man skal til at tegne alle de figurer, så ja, vandfasen, hvad siger du selv, der er? Heptanfasen, ja. Ja, det der er i vandfasen, det er vores cytokrin, bromid og vores... Og hvad tror du, der er i heptanfasen? Der må så være... heptan og... Ja. Ja, men måden vi tester på, det er jo egentlig noget vi har på psykose i verden. Det er, at vi ligesom ved, at hydrogenbromid det er en stærk syre. Ja. Og så kender vi jo alle sammen vores reaktion med, at der er på plusmolekyl, der lige smutter over til vandet her. Og så får vi så... Okklusion. Ja. En okklusion. Ja, okklusion. Ja. Og det giver så bromid og oxonium. Ja. Og ja, og så kan vi jo... Hvordan ved vi, hvordan tester vi, at der er oxonium? Ja, det gør vi jo ved at teste på. Ja. Skal vi så bare skrive dem pil, at vi måler den her, den resulterer i, at vi har pH på omkring 1. Ja. Ja. Og kan du så ikke lige skrive op, hvordan vi tester, om der kommer bromidioner? Og det gør vi jo, fordi at vi har jo vores gode sødeklar, den her. Og når vi slår den op... Og der skal du være tilsat på. Ja, kan man se det? Ja, det er jo ligesom, så sker der den her fældingsreaktion i betøjningsbevis, det bliver så, så det må bevise, at der er både sodium og bromid. Ja. Og så må vi også næsten konkludere til sidst, når der er et hydrogenbromid, der må der så også være bromidtat. Ja, selvfølgelig. Det ene kan være det andet ud af. Ja, det vil man ikke teste, men det går ud fra. Men det kan man teste i heptanfasen, hvis man kan det. Super. Perfekt.